er GoSale? GoSale er en virksomhed, som har base i Middelfart, som laver teambuilding, ledertræning, kommunikationskurser. Og så har vi fået en rigtig spændende opgave her, i og med, at vi skal ud og sejle med nogle af de unge mennesker her i Horsens Kommune, som PT er uden arbejde. Så det vi satser på ved at lave det her samarbejde, det er, at vi kan give dem succes på livet. Vi kan tillære dem noget ny viden. Vi kan gøre dem bedre til at kommunikere. Og at vi kan give dem en god oplevelse. Det er på grund af det, der er målet med arrangementerne. Du lægger meget vægt på det med succes. Jamen det er jo fordi, lige præcis den her type unge mennesker, som vi har med at gøre nu her, de har måske ikke haft så mange succeser i livet. Så derfor så har vi en hel masse små sejre, vi skal ud og opnå derude i dag. Vi har en masse, vi skal have fejret, og vi skal give dem den gode oplevelse. Og det er det, der er rigtig vigtigt for os og for Horsens Kommune og for Horsens Sejlklub i forbindelse med det her samarbejde. Kan man sige, at unge, der har problemer meget ofte, fordi de mangler sejre, de har for mange nederlag? Ja, det tror jeg bestemt. Jeg tror, de har haft rigtig mange nederlag i deres liv. Og hvis det her det kan være med til at højne glæden, det kan være med til at give dem nogle små succeser, så er det måske også nemmere at overkomme nogle af de udfordringer, de står i dagligdagen. Hvor langt var jeg det her projekt? Projektet det strækker sig over fire gange, hvor vi har fire dage, hvor vi er ude sejle med dem af godt fire timers varighed. Og vi starter helt fra bunden af med den helt basale teori, og så lægger vi mere og mere på for hver gang. Således at bedst som man tror, at den hellige gral den er velforvaret, men nu har man styr på det hele, så lægger vi et niveau mere ovenpå. Og så skal de ud og kæmpe med elementerne? De skal kæmpe med sig selv, de skal kæmpe mod hinanden. De skal kæmpe mod de vinderlige værmæssige udfordringer, som man jo har i det danske klima, ja. Og der er rigtig mange små sejre undervejs, og dem håber vi, at vi kan bidrage og bidbringe til gruppen her. Er der erfaringer fra andre tilsvarende projekter? Det er første gang, at vi sejler med en gruppe unge mennesker af den her baggrund. Vi henvender os jo primært til erhvervslivet, og det er dem, vi har ude at sejle i dagligdagen. Men vi glæder os helt vildt, og vi synes, det er en rigtig spændende opgave, den her. De går jo til opgaven med oprejst pande. Det er noget nyt for dem, det er noget nyt for os. Vi har heldigvis en masse teori og en masse historie og en masse erfaring at trække på, så jeg er helt sikker på, at det bliver et godt arrangement. De er 7 meter lange, de vejer 800 kilo, og de er som sagt bygget til at sejle de her kapsellæser i. De er 100% afhængige af jer i forhold til at blive betjent. Der er ikke noget elektrisk ombord, der er ikke nogen motor i dem. Det vi har at kunne gøre godt med, det er to sejl. Og deres æs, hvis man ser sådan en båd fra siden af, så har vi en foran og en foran, og en bagende. Så har vi i midten, der har vi en mast, der stikker op. Og nede under båden, der har vi noget, der hedder køl. Det ser nogenlunde sådan her ud. Så her har vi har vandet her, ikke? Bag på båden, der har vi et ror, som vi bruger til at styre med. Den her køl hernede, den er nemme tung. Den er fyldt med bly. Og det, vi vil opleve, når vi kommer ud af sejren, det er, at jo mere det blæser, der er nogen, der er god vind i den, jo mere det blæser, jo mere vil de her både ligge sig ned på siden. Fordi det er sådan, at når vinden skubber ind på de der sejren, så kommer båden til at ligge sig lidt ned på siden. Jo mere det blæser, jo mere ligger de sig ned. Men de her både, vi skal ud af sejren, de kan ikke vælte. Og de kan ikke vælte, fordi de har alle de der 100 kilo, mange 100 kilo, der ligger dernede i den der blyklump. Så det er det, der gør, at båden er rejst op igen. Så hvis nu, at vi kommer ud, og der er en af jer, som har bare lige sådan en lille snær af nervøsitet. Hvad er det, vi har sagt ja til det her? Det virker som om båden er lige ved at vælte. Vandet er lige der. Passet nu, hvad han sagde om, hvor langt hovedet er de ord derinde. Jeg synes ikke, det virker sådan, fordi det virker også som om, det er lige ved at vælte for os. Så det behøves ikke at indrømme, at I er nervøs. Men så kigger jeg lige ned og får øjekontakt med jeres instruktør, fordi der er selvfølgelig en instruktør med og bor på hver båd. Og hvis de her instruktører, de stadigvæk sidder med et stort smil på, så er der ingen grund til, at I skal være nervøs. Hvad så vil de ikke gøre? Det er nemlig rigtigt. Hvis instruktørerne ikke sidder med et stort smil på, eller hvis ikke de er der, så er det helt okay at række armen op, fordi så er det noget galt. Det
ombord. Vi har altid en sikkerhedsbåd. En, I ved ikke, min stor, den store røde gummibåd, der stod ude foran lige før. Den er altid med på vandet, når vi er ude sejle. Det vil sige, er der nogen af jer, som har behov for lige at få en pause? Er der nogen af jer, som akut skal på toilet? Er der nogen af jer, som har behov for lige at komme over på vejret? Når man hiver og drejer på samme tid, så får man sejlet hivet ind. Så der skal lige, forventningsafstemmelse her, hvornår er det lige, vi går i gang. Og hvilken side er det, vi arbejder i. Fordi der er selvfølgelig mulighed for at hive begge sider, men det er ikke formålstjent. Man skal altid kun arbejde i den ene side i gangen. Så der, blandt de her tre personer, der sidder heroppe, så skal I sørge for lige at få fundet ud af, hvem der er hvad. I med, man? Til syvende og sidst, så handler det selvfølgelig om, at I alle sammen får snakket sammen. Så det er, så vi ikke har to kloge hoveder, der sidder hernede bag på bestemmelse, for nu skal vi altså vende, så går de i gang med det, uden lige at få fortalt de her tre heroppe, at det er det, der skal ske. Så vi skal selvfølgelig sørge for, at I som team på de her fem personer er rigtig gode til at kommunikere. Jo bedre I er til at kommunikere, jo bedre I er til at udføre jeres egen arbejdsopgave, jo bedre kommer båden til at sejle, og jo større er sandsynligheden for, at de slår jeres kolleger og konkurrenter derude, ikke? Så opgaven i dag, den går på, at vi om lidt, så skal I iklædes noget sejletøj. I beder om at tage noget skiftetøj med hver især. Det er en rigtig god idé. At man lige har en ekstra buks, eller en ekstra trøje, eller hvad det nu måtte være. Hvis nu uheld skulle være ude, fordi det er klart, når vi skal ud og sejle, så er der selvfølgelig en risiko for, at vi kan falde i vandet. Det er heldigvis meget, meget, meget sjældent sker. Og vi skal gøre alt, hvad vi kan for at forhindre det, ikke også? Som sagt. Det er helt godt nu, at det er ikke godt, at det er helt godt. Det er helt godt.